Hej, jeg hedder Thomas Bikam. Vi har netop fået placeret et kæmpestort egetræs spisebord. Og nu vil jeg vise jer, hvordan I holder sådan et bord, hvordan I olierer det bedst muligt. Det er vigtigt, når du olierer et bord, at bordet er fuldstændig rent. Der må ikke ligge fnug eller små sandkorn eller noget. Det kan være med til at ridse bordet. Brug en svamp. Husk at komme ned på siderne og ude i enden også. Så er det vigtigt, at du fordeler olien jævnt ud over bordet, så der ikke ligger en stor sø på midten og en lille smule ude i kanterne, fordi så laver det skjolder på bordet. Det er vigtigt, at du fordeler olien med årene. Det forhindrer også, at der laver ridser i bordet, hvis der skulle ligge lille sandkorn eller et eller andet. Lad det virke i 10 minutter, og så tør olien af, det overskydende olie, med en fnugfri klud. Det er meget vigtigt. Og så gør du det en gang om måneden, så har du verdens pæneste bord i en million år.